sagde du, Mark? Mark, syng en sang. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Der skal komme over på, du. Jeg vil have noget fisse. Lo, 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 lo. Ja. Noget fisse kunne sgu være godt. Og så tror jeg nok lige, at jeg skal op på rektor og have noget spise. Lo, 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 lo. Ja, jeg tror ikke, den passer. Prøv lige at se, den er paraplyen. Vi lige er... Og kæft, hvor det regner, mand. Hvad sker der? Hallo? Mark? Sut, og smut. Hvad fanden sker der, altså? Sæt dig ned på din bænk, du. Hvad er det? Sig det igen. Igen med fingeren.